Hvem kan lære danskerne, hvordan man rigtig fejrer Halloween? Hvem kender Amerika? Hvem kender Danmark? Hvem kender mørkets magter? Det gør selvfølgelig The King of Horror Metal, King Diamond. God aften, Dallas! Ja, god aften, god aften. Start med at fortælle os, hvordan fejrer du selv Halloween? Hvordan fejrer jeg Halloween? Jeg gør ikke super meget ud af det, fordi når vi er på tur, så er det jo som regel Halloween hver eneste aften, når vi spiller koncerter. Så holder sådan en lidt lav profil. Børnene i området kommer selvfølgelig og tjekker ved døren for at få noget slik og alle sammen udklædt osv. Men smid et par gode horrorfilm på. Det er en ting, man gør. Altså, jeg synes nok mest herover det virker som en lille undskyldning for de voksne til arrangere en festdag, du ved. Men for børnene er det sikkert det er virkelig fedt, altså for at tjekke en masse slik. På en af dine gamle sange, der synger du netop, at hver aften ligesom er Halloween for dig. Så må du være manden, der kan fortælle os, er Halloween en fest for ondskaben eller imod ondskaben? Nej, jeg synes, det er en fest med ondskaben. Man kan sagtens have det sjovt med lidt ondskab. Man kan sagtens have det sjovt med lidt ondskab. Se engang, nu skal vi jo spørge dig, du har boet i Dallas de sidste 20 år, dermed deler du jo i en vis forstand hjemstat med præsident Bush. Er det i dag Texas, der kører USA? Ja, der er jo så meget politikken herovre, der bliver råbt og skrejet om. Du ved, i øjeblikket så får Bush jo også skyld for, eftersom han bor i oliestaten, han beskytter olieselskaberne, og de får visse, hvad skal man sige, skattefordele osv. Så der er en masse der, men der er nok noget om det, altså. Det vil jeg tro. Skal man være bange for præsident Bush, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor ikke? Hvad er du selv bange for? Hvad kan skræmme dig? I øjeblikket er der en ting, der skræmmer mig lidt, og jeg håber ikke, det kommer til at forstyrre vores kommende Europatur, som vi er i fuld gang med at sætte op i øjeblikket, som skulle starte til april næste år. Det er den her sådan, fugleinfluenza. Det ser ikke så smart ud, sådan, den måde, det breder sig på i øjeblikket. Det synes jeg er ret skræmmende. Et af de temaer, du har beskæftiget dig med på en plade for nogle år siden, det var jo religionskrig, og hvad det er, religionen gør ved folk. Halloween, er det ved at blive en moderne religion? Er det sådan en forbrugerreligion, som man har opfundet, tror du? Er der noget seriøst i det, eller er det bare et spørgsmål om, at man skal have det sjovt? Altså, generelt i den amerikanske befolkning, der er ikke noget seriøst over Halloween. Det er ligegyldigt, hvilken religion du tilhører, så er Halloween bare sådan en undskyldning til at have en fest, eller for børn at gå ud og have noget slik og klæde sig ud og have det sjovt, ikke? Altså, det er mere sådan en bare for sjov. Der er ikke nogen, der tager det særlig alvorligt herover. Nu sagde det er det, som du nævnte tidligere, rigtig står for. Ja. Ja, når du sagde det før, at det var en fest med ondskaben, og du har jo selv sunget om ondskab, og du har talt og beskæftiget mig med mange af de her temaer. Er der noget godt i ondskaben? Hvad kan man bruge ondskaben til? Nej, men altså, det kommer an på, hvad man snakker om af ondskab og så videre, ikke? Men altså, at få et godt gys, det er da altid fedt, synes jeg i hvert fald. Altså, lige blive bange et øjeblik, og så finde ud af, at okay, det var ikke rigtigt. Altså, en god horrorfilm, hvorfor går folk ind og ser det, ikke? Der er der masser af ondskab i de her horrorfilm, kan man sige. Men det er det, at man går ind og får et godt gys, så kommer man ud fra biografen af senere, og så, okay, det var ikke rigtigt, det var bare et fedt gys. Altså, det er nok mest den her sådan, lettelsen efter at have fået et lille gys, der er det fede i at se en horrorfilm, eller opleve et eller andet, der var tæt på. Altså, de folk, der har gået igennem, jeg kender folk, der har været igennem den der orkanen Katrina, som var nede ved Louisiana osv., den person, som tager sig af mit hus, når jeg er ude at turnere, han er derfra, og han var igennem den her orkan, hvor der var den her sådan, kategori 3 på det tidspunkt. Og han sagde, at det var virkelig spændende, men det var også skræmmende. Men han var glad for, at han havde oplevet det bagefter, eftersom alting gik godt for ham. Så du ved, det er en oplevelse, som man sikkert lærer en hel del af. Tror du, amerikanerne har ændret deres syn på ondskaben efter 11. september? Og den type ondskab der, det tror jeg hele verden har. Jeg tror vi ser på hele verden på helt anderledes. Har du selv ændret syn på tingene? Har du selv ændret syn på ondskaben efter 11. september, de begivenheder? Jamen altså, der er så mange, det jeg ikke fatter i den her verden, det er simpelthen, at folk, der hører til forskellige religioner, de er villige til at slå hinanden ihjel på grund af, hvad de tror på. Jeg kan simpelthen ikke finde logikken i det, det kan jeg ikke. Ja, der er aldrig nogensinde nogen som helst i den her verden, der har kunnet bevise for resten af verden, at de troede på den eneste rigtige Gud.
Og når man ikke engang kan bevise det over for andre, så gå ud og slå hinanden ihjel på den baggrund, synes jeg, jeg kan simpelthen ikke finde logikken i det. Der er ingen, der har kunne sige, at der er en Gud. Der er heller ingen, der har kunne sige, at der ikke er en Gud. Hvis der er en Gud, hvad er det så for en Gud, der er den rigtige? Altså, hvis der var en, der vidste det og kunne bevise det, så ville vi jo alle sammen tro på det samme. Og så kunne vi være fri for al den her ondskab og krig, og jeg ved ikke, bare fordi folk tror på noget forskelligt. Den ting kan jeg simpelthen ikke få til at stemme. Altså, jeg kan ikke forstå, at folk ikke kan have lidt mere respekt for hinanden og indse, at vi er forskellige, og vi har behov for at tro på nogle forskellige ting. Så længe vi tror på dem uden at gøre andre ondt, så er det jo helt okay. Men når man skal gå ud der og prøve at få en anden hjælp for at være den, der skal styre, det kan ikke være rigtigt, altså. Det bliver det sidste ord fra Dallas, Texas. Men før du går, Mr. Diamond, så vil jeg love dig, at vi vil gøre alt, hvad vi kan for at bekæmpe fugleinfluenzaen, og vi glæder os til Europa-turnéen, mine damer og herrer, direkte fra Dallas, Texas, King Diamond.